Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Der bliver det en lille sådan hverdagsvlog, weekendvlog, fordi at det er ferie, og så skal jeg ned til Bakke i dag. Og så tænkte jeg, at jeg vil filme en lille vlog eller sådan noget derfra, så jeg håber, at I vil følge med. I know it's a bad idea, but how can I help myself? Been inside for most this year. And I thought a few drinks, they might help. It's been a while, my dear. Dealing with the cards life dealt. I'm still holding back these tears. Well, my friends are somewhere else. Nu vil vi være klar til at tage ned til Bakke, så vi kører nu. Nu er vi i hvert fald kommet i stallen. Og ja, Bakke har spist sin mad. Jeg tænkte egentlig bare, at jeg ville snakke en lille bitte smule her ind over galoppen. Her der får vi en rigtig fin galop, men vi er gået ind i et nyt afsnit, kan man sige, med galopvolter, hvor vi øver det, fordi at jeg startede part på ham, der var han, havde han rigtig svært ved det. Og der er ligesom blevet dårligere til det, fordi vi ikke har øvet det, fordi jeg ikke gad at tage kampen op. Som I kan se her, der vil han virkelig ikke dreje, han vil bare ned til stjerne. Så ja, det er lidt træls. Jeg fik nogle volter på ham, men ja, det gik rigtig hurtigt, og derfor blev vi nødt til bare at ride rundt om Ida og stjerne her. Fordi ellers så ville bare kan seriøst ikke samarbejde, og jeg kunne ikke rigtig gøre noget. Så vi tog også bare nogle lange sider, og vi prøvede med volter, og det går jo egentlig okay, men ja, der har jeg snublet han så lige med. Altså, vi fik også nogle gode volter uden for videoerne, og sidste gang jeg redde ham, der fik vi nogle vildt gode volter. I starten der gik det lidt dårligt, men så til sidst så fik vi nogle rigtig fine nogle, men det er som om, det bare har glemt det hele her, så det er sådan lidt træls. Ja. Vi skridtede os af i skoven, så det var rigtig hyggeligt. Ja, det er ikke tilbage. Hvad skal I? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, vi... Og de står og kigger sådan, at vi skal derinde. Nu skal du have gået videre. Fra stallen, og jeg har det virkelig varmt. Nu vil jeg egentlig bare gå i bad, fordi at, ja, det trænger jeg til, også fordi det lugter rimelig meget hest. Så vi ses egentlig bare, efter jeg har været i bad. Jeg har været i bad og fået spist noget middagsmad, og lige nu der spiser jeg den her fersken. Men nu vil jeg i hvert fald gå ned på rideskolen, eller gå ned på løbehjulet eller andet. Rundt her ved Oddervej om til fabrikken, fordi så kan jeg se dem på sommerfolden, og så vil jeg give Louis den stopper, fordi jeg ikke fik givet ham på ridelejren, så. Hej Stardust. Hej Trille. Ja, hvor er de andre henne? Oppe ved fabrikken ved den store græsfold, hvor jeg troede alle hestene ville være, der var der kun Stardust og Trille. Og jeg ville egentlig helst have fat i Lukas, så jeg kørte hele vejen udenom den rigtige vej op til rideskolen. Og der fandt jeg så nogle af de større heste på en græsfold og Lukas på den anden fold. Så er jeg kommet ned på rideskolen.
Og her er den store anden fold, fordi jeg kunne ikke finde Lukas på den anden. Den jeg over ved fabrikken. Så nu gik jeg herover på rideskolen, selve rideskolen, og så har jeg fundet nogle af hestene. Jeg skal lige om og se, om de andre er heromme, eller om de er på den anden fold. Jamen, der er så mange folde, hvor de er delt op. Det er helt ustyrligt. Men ja. Kom I. Hej. Trille, du var da deroppe lige før at starte. Hey, vi kom ned. Nu kommer alle. Kom. Hej. Nå, Lukas. Kom, ven. Se. Nu får du den endelig. Ja. Fra ridelejren. Smager den godt, ven? Nå, smager den godt. Ja, du er så sød. Jeg har stødt på lille Valdemar. Og han gider. Lige før ville han virkelig gerne nusses, men nu gider han ikke mere. Lukas står stadig i håb om at få en godbid. Mere. Her, Valdemar. Lidt knop dig. Nå. Hvor er du sød. Halløjsa, det er mange uger senere, nok sådan 3 uger senere eller sådan noget, og jeg har simpelthen ikke fået lavet en outro. Jeg synes, jeg lavede en, men jeg har spult alle videoer igennem, og jeg har ikke kunne finde en outro. Men nu bliver jeg nødt til at lave en nu, for det er først nu, jeg redigerer den her video. Jeg håber, at I har kunne lide at se med i den her lille vlog, og tusind tak for 800 abonnenter. Jeg er mega, mega glad. Og sidste lille fun fact, det er, at jeg har fået en ny telefon, og det er den, jeg filmer med nu, så jeg kan faktisk se mig selv nu. Mange af jer, der følger med på den her kanal, har vidst, at jeg havde en rigtig dårlig telefon, altså sådan en, der ikke virkede særlig godt, og den kunne ikke rigtig filme eller noget som helst, så ja. Men nu har jeg endelig fået en ny iPhone 11 Pro. Det er ikke den største, men jeg er rigtig glad for den, fordi at i det mindste er der en, der virker. Og den har jeg fået efterfølgende siden, at jeg lavede den her video. Så ja, hele videoen er egentlig filmet med min gamle telefon. Det var egentlig bare det, jeg ville sige. Nok snik snak. Nu skal vi slutte den her video af, så jeg håber, I kunne lide at se med. I må meget gerne smide et like, abonnere og smide en kommentar og alt det der. Vi ses i min næste video. Hej hej.